Nu ser vi på, hvordan du kan bruge GeoGebra-elementerne i Edcom. Lad os sige, at jeg er i gang med at lære om lineære funktioner. Jeg er inde i det her materiale, der handler om forskrift og graf for lineære funktioner, og jeg har læst, eller jeg har set nogle videoer og er nået til et interaktivt indhold, som er denne her GeoGebra-animation. Den måde, man skal arbejde med den her type interaktivt indhold, det er at læse noget introduktion her, og der står nogle opgaver og lidt instruktion i, hvordan lige præcis den her konstruktion skal bruges. Her handler det om, at man skal gøre sig fortrolig med hældningskoefficienten og udseendet af grafen. Så her kan man eksperimentere lidt og se, jamen jeg kan variere hældningskoefficienten, og så kan jeg se, hvordan grafen ændrer sig, og hvordan regneforskriften ændrer sig. Så den her konstruktion skal altså understrege nogle faglige pointer, og give mig lov til at lege lidt, eller eksperimentere lidt med faget selv. Der findes også andre typer interaktivt indhold, andre typer GeoGebra-animationer, som er mere opgavepræget. Jeg prøver lige at finde en frem her. Her der er det en opgave. Der er noget instruktion her i, hvordan jeg bruger den. Det handler om, at jeg skal få den orange linje, der er beskrevet ved regneforskriften her, til at ligge oven i den blå linje. Så jeg skal altså her prøve at finde regneforskriften for den blå linje. Så jeg kan jo prøve at taste noget ind. Og så kan jeg se, at den orange linje svarer til den regneforskrift her, men den svarer jo ikke fuldstændig til den blå linje. Så kan jeg prøve at få lidt hjælp ved at klikke her og se, at når ja, hældningen den er jo 2, kunne være, om ikke der skal stå 2 gange x. Enter. Og så er det rigtigt. Så kan jeg, hvis jeg har lyst til at eksperimentere mere med det her, så kan jeg få en ny opgave ved at klikke herover. Sådan, kom der en ny opgave frem. Så tanken med det her interaktive indhold i materialerne, det er altså at træne og understrege nogle faglige pointer. Det er ikke noget, der bliver registreret. Det er ikke noget, din lærer kan se, at du har lavet det her. Så det er ene og alene noget, der skal understøtte din læring. Det er sådan, at du kan også finde de interaktive elementer ved at gå ind her på forsiden af FagLab og ind i interaktivt indhold. Så kommer der en lang liste af de forskellige interaktive indhold. Og hvis du nu søger efter noget bestemt, vi kan for eksempel søge om der er noget med beviser, så kan vi se, at der kommer faktisk en hel del frem. Og man kan så gå ind og kigge på noget af det her. Vi kan jo lige prøve at gå ind her i beviset for Pythagoras sætning og se, at det er et såkaldt klikbevis, hvor man klikker de enkelte skridt i beviset frem. Og så kan man bedre måske forstå beviset. Så det interaktive indhold, det er altså noget, der skal støtte dig i forståelsen af det faglige indhold og give dig lejlighed til at eksperimentere lidt med matematikken.